live Diablo live i Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Vinterferien på Sydfyn byder på masser af oplevelser, også af kulinarisk kaliber. I dag er vi i Rundbohallen på Frederiksø, og nu står jeg sammen med en af arrangørerne af det store streetfoodmarked. Sidste gang var der op mod 10.000 gæster, og det ser ud til, at I kan slå rekorden. Der er allerede nu, efter et par timers åbning, masser af mennesker. Hvad er streetfoodmarkedet egentlig for en størrelse? Jamen altså, det handler jo om mad. Det handler jo om at få nogle madoplevelser, som man ikke får normalt. Så det er en anderledes måde at spise på med jo madtilbud fra store dele af verden. Så er det jo også stille og roligt ved at blive et mødested, hvor byen kommer, kan vi mærke. Fordi det jo er vist fjerde gang, vi laver det nu her i henholdsvis efterårsferie og vinterferie. Så det lader til, at det er noget, man kan trække ned til, fordi det jo lige popper op en gang hver halvår, så forsvinder igen. Nogle af foodtrucksene har været her flere gange. Nogle er sådan helt nye i den her sammenhæng. Men en ting, jeg holder fast ved, det er det her foodcourt, altså hvor man kan købe mad fra forskellige vogne, men så uanset hvad man har lyst til at spise, så kan man sidde sammen og hygge sig. Og det er også en succes, I fortsætter med. Ja, fordi det er det der uformelle og den anderledes måde at mødes på og spise sammen, så det holder vi meget af. Vi synes, det er sjovt, at det er sådan en ting, der er her, og så forsvinder igen. Nå, lad os lige tage ud og se lidt på, hvad det er, man kan få af madoplevelser. Og første stop på vores kulinariske rundtur er her ved madboden Det Drange. Og I har jo været med her før, nu står jeg sammen med Dang. Og lad mig starte med at sige, det er jo vietnamesisk mad, I serverer her. Ja, den er authentic vietnamesisk mad. Og jeg ved, at jeres bestseller, det er nudelsalaten. Hvad er der i sådan en? Ja, nudelsalat. Den der salat, nudler, bønnerspir, agurk og så gulerod. Og også kød. Men jeg har vegetarmad også. Hvis vegetarmad, det er mad, tofu og svampe. Ja. Og så er en helt ny ting med, som faktisk ikke engang er på menukortet, men som du har lavet til dagens anledning, en karrysalat. Ja, på grund af vintervejr, så derfor i dag, jeg laver vietnamesisk karry. I dag, især i dag. Ja. Så der er noget at lune sig på, men der er altså også, kan man sige, sådan de finere gastronomiske. Vi har restaurant Resumé lige herovre. Resumé i Møllergade er en af Sydfyns mest populære restauranter. Man skal sørge for at booke bord i god tid. Og så er de jo kendt for at have sådan en afslappet, men stadigvæk fine dining approach. Men der er jo så selv et stykke til at være til streetfoodmarkedet. Og nu skal vi lige spørge Jonas, hvad det egentlig er, de er her med i dag. Og Jonas, altså de er jo ikke hjemme i køkkenet i Møllergade, men her, hvad er de så byder ind med her i dag? Jamen vi kører jo sådan et krisababs barbecue med sådan lidt fermenteret sort mayo til os, og så lidt spidskål. Og ellers så kører vi også en vegetarisk udgave med lidt bønner og så lidt kikærter i os. Hvordan er det at komme fra det etablerede køkken på restauranten og så ud i en vogn som den her? Ja, lidt anderledes. Det er virkelig fast food, kan man godt sige, så der skal jo langt nu over disken. Men ellers er det sjovt at komme ud og deltage, også sammen med de andre her. Altså, og svendborgenserne kan få lidt forskelligt, lidt anderledes mad. Og det er altså de næste fire dage til og med lørdag, at der er gang i den her i Rundbohallen med det store streetfoodmarked. Så kan I også køre rigtig meget ud af baren i år. I kan se den med lys og store køleskaber. Er det også sådan lidt med ideen om, at der godt må blive sådan et festligt hen mod afslutningen af dagen? Vi synes, det kunne være rigtig sjovt, hvis folk har lyst til at blive hængende og netop være mere sammen. Altså, det er jo samvær. Og der er jo nogle gange, det er hyggeligt at være sammen over en øl. Så vi har en stor bar her og en specialølbar og lave nogle juicer og sådan noget. Så det er da i hvert fald en mulighed og selvfølgelig også en opfordring. Og så er det altså hver dag fra klokken 11 til 21 til og med lørdag. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.